får du den. Det gør man nemlig. Så kan du give en ting. Ej, jeg kommer gerne til. Du skal herover tage det, Stig. Magen eller Karsten. Nu kan jeg slet ikke finde ud af det. Ja. Rolf. Åh, se hvor hun gør med kyst, der så du den tunge. Hvor er det sjovt. Vov. Rolf. Vov. Nej. Jo, det er en vov. Hun siger vov. Ja. Vov. Vov. Er hun sød? Nå, den må ikke komme for tæt på. Nu ser den på mig. Ja. Har hun en sød lille numse der? Dut. Så siger hun dut. Siger hun. Dut. Nej. Lille med. Molly. Vov. Nej, Molly, din lille. Vov. Så skal hun bare have køb i. Det siger hunden. Ja, det er en hund, ja. Hun tror, det er legetøj. Nej, Molly, nej. Molly. Ja, den var god. Ej, den elsker mig så godt. Prøv at se, hun er så sød. Drengene kan også lege med bolde. Godt. Ja. Der var en lille gruppe inde i, sagde. Ja. Nogle gange leger hun med godbid. Ja, prøv at se, nu leger hun med godbid. Det er så sjovt, så slår hun. Ja. Se. Det er hundelægen. Ja, nå, lille pusser, du kan ikke nå den. Det var også tarveligt. Lille pusser. En lille pusser. Det er godt, du spiser lidt mere. Jeg har fundet noget mere. Nå, ja, ved du hvad, de kommer ud af bolden. Forsigtig, Rolf. Lille. Ja. Det skulle ikke det. Ja, så kan du give den til hende. Ja, så lille. Trille, pas på, han ikke køler den ned på hende. Ja. Kan du Det er trille? bolden. Trille. Det er jo det. Det var næsten. Den havde ramt. Trille. Det er den smag, der kommer ud. Kan du trille, hva'? Trille. Så spiser hunden mad. Ja. Kukelu. Ja, det er hundens mad. Nej. Ja, værsgo hund. Åh, hvor er du dygtig. Magni, er den god, den der bold der? Ja. Den fanger hunden lige så meget som barnet. Og nu tager han lidt mere. Man skal jo lige... Ej, nu har han jo fundet ud af, at de har helt 2 ting til fælles. Bolde og mad. Ja, så nu er det pals. Ja, hun skal bare lige af med lidt af det der... Der går lige halvt år, før hun stopper det der bideri der. Det er derfor, jeg har købt det her til hende. Jeg gider simpelthen ikke. Man bliver bare træt af at blive brugt som kødben, så får man giver hende det her. Ja. Det er da også rigtig godt. Ja, se, så får hun nemlig knuppet de gumser der. Men hun bliver ikke særlig stor, mor. Nej. Du kan blive glad for det. Nå. Og hun bliver ikke sådan en lille ej satan. Hvor stor bliver hun? Ligesom Magni. Har du set Milka? Ja. Jeg kan godt huske min søsters. Ja. Den bliver måske en lille smule kortere og lidt bredere, Nå. men ellers nogenlunde Okay. samme dimension. Ja, det er jo sådan en af de der, de hedder Grand Noir. Nå ja. Ej, Magne, se. På, Tror du virkelig, hun prøver at rende ud? Nej, det er Den er mere så meget fordi, sjov. at de skulle lige have lov Vi prøver at få noget med. Ja. Ja. Hun synes, du er hendes legetøj, Magne, åbenbart. Nej, jeg har holdt rundt. Nu var
Prøv at se. Kan du give hende et lille kys? Så fik den lille kys. Ej, ikke med munden, Magni. Hun kysser dig på kinden, ikke? Prøv at se. Hun kysser dig. Ikke på munden. Ikke på munden. Kom på kinden, se. Nej, ikke på munden. Så de må hun gerne på munden. Nej, det må hun ikke. Det må hundevorser ikke. Kom Ved på du hvad, kinden. Magni? Molly har faktisk orm lige nu.